Er det primært sådan bus, hvor du bor der? Bussted? Jeg ved ikke, hvor det er. Men sådan set folk bor. Den her vokale her, den ser altså ikke helt sådan mega frisk ud, synes jeg. Den her, den ser ikke så god. Hvordan gjorde det så nemt? Gjorde hvad så nemt? Det fik jeg i går, du har bare vist mig, hvordan jeg skal åbne den ordentligt. Jeg kunne ikke få kernen ud til det, uden at smadre den. Du skal bare købe nogen, der er mogne. De er dog lidt for modne. For jeg ved det kun for dig. Nå chat, har I et forslag til, hvad vi skal lave mad på næste stream, som er vegetarisk? Den her uge indtil på lørdag, der kommer vi kun til at lave vegetarisk mad. Så det bliver lidt spændende. Jamen det hele, og nu har vi også en delfin, der spiller smart sjovt. Jeg har aldrig forstået den der delfin der. Er den kommet ud af ingenting, eller er det egentlig noget, nogen har sat i sådan noget Svendborg Kommune? Den delfin der i Svendborg, jeg har aldrig forstået den. Pirokker. Men så må man ikke ofte kød i det. Chili sin sarne. Det er et godt bud. Det fint lyder godt, det er en grøntsag. Nej. Kan bare komme til. Det er vildt, hvordan den bare sådan er havnet der. Det er sådan Valen Valborg, lidt sådan en realistisk situation. Det er Valen Valborg. Valen Valborg og den der puff-sang der, ikke? Hvis man rammer en hård dag, så kan man altså godt knive en tår til begge sange. Det skier på. Det kan man godt. Så kan man godt lige... Ja. Er det veganer? Bare vegetar. Så uden kød og fisk. Altså, det må godt være sådan noget mælkeprodukt eller sådan noget. Jeg har været længe. Det er vildt langt. Okay. Der hvor I bor, ikke? Hvis I skal fortælle det fedeste. Hvis I skal blive bedt om at fortælle det fedeste ved det sted, I bor, hvad vil I så fortælle? Så kan jeg lægge ud. Jeg tror, det fedeste ved, hvor jeg bor, det er, at der er mange forskellige nuancer. Der er utrolig grimme boligområder. Så er der sådan lidt mere pæne boligområder. Og så er der sådan nogle ting, der er sådan lidt pæne. Og så er der jo forholdsvis meget natur her. Så det er sådan... Det er lidt ligesom de der lande der ligger i to forskellige klimazoner. Altså der er en tempereret klimazone, og så er ligesom sådan en subtropisk klimazone. Det er lidt her, der er et grimt kvarter, og så er sådan lidt mere pænt kvarter. Altså, hvor jeg bor. Hvad er det, I er mest stolte af, der hvor I bor? Jeg bor i den med mest kystrækning. Okay. Det er altså. Jeg bor ved to ølsigt i fantastisk byggeri. Vores civile køleskab. Altså er det sådan en skulptur, eller er det bare, at i dit hus, der har et ret sejt køleskab? Netto. Der ligger Netto, hvor jeg bor. Og det er det fedeste. Altså overvej lige at bo i en by, der er så lille, at den ikke engang har et navn. Det er altså deprimerende. Ja, altså det... Som en, der vokser op 2 minutter fra min skole, og måske 1 minut fra Netto, altså privilegeret, kan man godt kalde det, så kan jeg slet ikke forestille mig, hvordan det må være, at det er sådan lidt, nå, hvis vi skal handle, så bliver vi nødt til lige at køre en halv time ned i Netto. Altså, det forstår jeg simpelthen ikke noget af. Og sådan, okay, vildt. Altså, jeg har jo på Netto, Brugsen og alt det der, Aldi. Den lukker så hvis nok, så vidt jeg har forstået. Men ja. Jeg var så, ikke?
Aldi har trukket sig fra det danske marked, korrekt? Men er det Rema 1000, der har opkøbt dem, og det er derfor, at de har trukket sig? Altså, de har bare opkøbt hele Aldi-kæden i Danmark, ikke? Men hvorfor vil man lukke alle Aldi'er i Danmark, hvis man lige har opkøbt alle Aldi'er i Danmark? Altså, det er vel sygt non-profit, hvis man lige skal bygge... Altså, ekstreme... Altså, hvis man lige pludselig skal bygge... Det ved jeg ikke, 200 Rema 1000 op. Det er mega nedtur, så skulle det meget nemmere bare at forbedre det brand, der allerede er skabt. Alle de har valgt at trække sig, Rema har set muligheden for at ekspandere. Alle har alle bliver til Rema 1000. Så Rema 1000 har bare købt ejerskab i alle Aldis forretninger. Aldi har sagt, hey, vi vil gerne trække os fra det danske marked, og så har Rema 1000 sagt, okay, vi vil gerne købe alle de butikker, der står til overs. Altså, er det sådan, man skal forstå det? Eller har de købt brandet inden Aldi i Danmark? Altså, har de bare købt det, der står tilbage, eller har de købt brandet? Aldi har haft underskud i mange år. Hvis man går ind i deres butik, så tror jeg godt, jeg forstår, hvorfor. Det er altså kære at sige. Men ja. Er det kun 3% af markedet, så er det solgt til 1000? Det er to forskellige ting, du snakker om. De udlejer jo nok bare en bygning der. Men hvis det alligevel har trukket sig for meget permanent i Danmark, så er det bare dumt at udleje det, ikke? Ikke brandet, de overtager de butikker, de mener kan blive en del lukket også helt. Ah, okay. De har købt nogle butikkerne på grund af konkurrence i visse områder, hvor de ikke købe alle. Alle de Norden solgte alle deres forretninger i DK, da de gik ned og tog så mange af alle de andre. DK siden 1977. Ja, okay. Kan man se, hvilke Aldi'er, der bliver genetableret? På grund af, at jeg kan vide, om den Aldi ved os, den lukker helt. Eller om den bare sådan... Eller om den bliver til en Rema 1000. Fordi vi har jo sådan noget Superbrugsen og Netto og Coop 365 hos os. Og så der er vel en eller anden form for konkurrence, kan man sige. Men jeg ved ikke, om der er et marked, hvor jeg bor. Altså, jeg kunne godt forestille mig at handle i Rema 1000, hvis det var der i hvert fald. Det kan se på en liste. Kan du ikke sende listen, Smiley? Fordi jeg ved kun, hvor alt det lukker. Jeg ved ikke, om den bliver genetableret. Men altså, okay, skal vi lige lave en analyse? Hvor mange af jer har handlet Aldi inden for de seneste 3 måneder? Fyrt et i chatten. Okay, det er faktisk ret mange. Okay, hvor mange har handlet i Aldi den seneste uge, kan jeg lige fyrt et i chatten. Oh, okay. Okay, min afstemning er lort. Okay. Hvor mange af jer vil prioritere Aldi som den første butik at gå i, hvis I skal ned og handle noget? I flest, altså jeg ved godt, man prioriterer butikken alt efter, hvad man skal have, men hvis I bare skal sådan generelt, så fyr lidt et, og hvis man ikke gør, så fyr to. Altså sådan, hvis man har, ligesom jeg har Netto som det main butik at gå i, hvis jeg skal have noget. Fuck, alle Netto er bare en ro. Ja, præcis. Altså, så giver det god nok mening. Hvis der er mange, der handler i Aldi, problemet er bare, at de kun køber en pose mel og en croissant, så måske sådan lidt nedtur. Men de havde nogle gode rundstykker indimellem, ved jeg. De købte nogle gange hans rundstykker derinde. Jo, Trixie, okay, Trixie.
kæmpe i gang. Okay, Fiction, velkommen til. Så vi lige fået et hej til Fiction. Stine, tjern, tusind tak for en rate på 135 viewers, mand. Det er jeg glad for. Vi er tilbage fra Twitch efter 11 dage, Trixie. Så velkommen til. Godt at se dig, Textcamp. Tak, at du havde follow og tunbo. Velkommen til. Til alle dem inde fra Trixie stream, eller dem, der er nye herinde på min stream, lige er kommet her for lidt tid siden, så kan der fra lørdag kommer der en 24-timers stream fra kl. 12.00 i samarbejde med Logitech, hvor vi kommer til at lave noget talentshow af en afart. Kræm og jeg, vi kommer også til at lave noget sjovt. Kræm kommer forbi. Der kommer nogle gode ture med Carla. Måske kommer der lidt spil og cooking simulator. Kræm sidder i chatten. Kæmpe maskine. Det bliver fedt. Jeg har besluttet mig for ikke at lave et program for det. Fordi at det er sådan lidt kedeligt. Så skriver jeg gyserspil kl. 17. Så kommer en eller anden ind. Ej, du skulle bare spille gyserspil for 5 minutter siden. Og det gider jeg ikke, chat. Altså, så vil jeg hellere have sådan lidt. Okay, vi gider ikke spille gyserspil, så stopper vi med at spille gyserspil. Jeg vil også godt have lidt frihed, til vi lige kan lave, hvad vi har lyst til. Men jeg har lagt nogle planer for, hvad der skal ske, så det er ikke bare sådan, nå, nu er det gået 5 minutter, hvad skal vi lave resten af streamen, synes jeg? Hvad står menuen på i dag? Vi kommer til at lave nogle lækre vegetariske tacos med noget lime og chili, noget mango, mange af de ting, I ser her. Og det bliver sådan vegetarisk noget, min mor husker på sådan et retreat i Maldiva, tror jeg det hedder. Sådan en ø ude fra Afrika. Hvor hun skal ned og meditere og yoga og alt muligt spændende nu. Altså jeg ved ikke, det lyder som sådan noget, der tegner sin skilsmisse her. Men det lyder nøjeren.